Her har vi så den her ganske fantastiske Alltronics Stab Pack MCA 5-3. Det betyder 5 volt 3 ampere. Den er fra 1973 eller 1974. Og diagrammerne er regodkendt i 1979. Så man har nok lavet en eller anden rettelse. Jeg skal nok poste linken til diagrammerne og i description. Hvis nogen ved, i hvilken årsrække de her har været solgt, og i øvrigt til hvilken pris, så må man meget gerne skrive det i kommentarerne. Jeg vil meget, meget gerne vide, hvor gammel den her er, og i hvor lang tid den har været. Prøv en gang at se her aluminiumsbeslaget, hvordan det passer ind i, og hvor lækkert det egentlig er samlet. Jeg tænker, man bare skal skrue de her 4 skruer her fra hinanden. Så her har vi ensretter. Hold da fest. Her har man simpelthen sat dioderne ovenpå et stykke metal. Og det var da helt vildt. Og der sidder også 2 dioder der. Og stik. Der findes 2 forskellige modeller af den her. Så for at finde ud af præcis hvilken model den her den er, så skal vi ind og se på hvad IC-kredsen den hedder her. Kan jeg vide, at man kan pille det print ud her? Hvad forhindrer den i at komme op? Det gør de 2 skruer der. De var godt nok stramme. Ja. Så kan printet komme op. Der sidder kabler og stik alle vejen. Så hvis vi kigger på de 2 ledninger her, så kan man se farverne, hvordan de ser ud. Så kan vi sagtens samle det her igen. De sidder på sådan der. Fantastisk. Og ja, se, ledningerne er bundet sammen sådan her. Så der er ikke nogen muligheder for, at jeg kan hive det her op. Se, så uden at få det her med op også. Så det vil sige, at jeg skal have printet skruet fra hinanden her. Det kabel der. Det kommer med op her. Okay, så skal jeg have trafoen sidder fast her. Jeg vidste, det ville blive besværligt. Hvad så? Kom så ud for fanden. Hvorfor sidder det fast? Der er ikke flere. Nå, der er også en skrue i bunden her, selvfølgelig. Hvad siger I så? Så meget bøvl for at skrue. Altså, kommer vi så? Nu er det her frit. Ja, så kommer vi ud. Halløjsa! Så har vi de 2. Så er med lidt sort der. Det må vi lige se nærmere på. Hvorfor den er sort der? AKG. Det her det er sikkert SR'en, der sidder der sikkert så. Interessant. Og her har vi så selve ensretter systemet, og så sidder der en enkelt lille transistor hernede. Gemt lidt af vejen.
lavet på et enlags print. Trafoen her er virkelig tung og hæftig. Ja, man kører ikke med den vildeste isolationsafstand. Det her, det er primært kredsløbet, og her omkobler man den til at køre med forskellige volt. Hold da fest. Prøv at se isolationsafstandene her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Den isolationsafstand, der er. Her er der noget, der ligner 1,5 mm. Det var ikke meget, hva'? Fra lysnettet til sekundærsiden. Hold da fest. Jeg ved, hvor mange 1000 volt det holder. Det kan jeg jo selvfølgelig måle, hvis det skulle være. Jeg kan også risikere, at det bliver lidt destruktivt. Så for at finde ud af, hvilken model det er, jeg har af den her, så kigger vi på den her IC-kreds her, og det her print her. Hvad står der på den her? Så må vi lige kigge i diagrammerne og se, om vi kan finde ud af præcis, hvad det her er for en model. Hvis vi kigger lidt nærmere på printet her, så står der jo TDB 0148 DP. Så må ikke det er en alternativ variant af LM348, som der jo står i diagrammet. Det er nok bare militærversionen. Så her er sikringsholderen, den faldt faktisk fra hinanden, da jeg tog sikringen ud. Men de her, ja, de er faktisk stramme og gode og fine. Ja, sikringen, den virker i øvrigt, den er på 4 ampere, så... Men jeg bliver nødt til at reparere det her, før vi kan komme videre. Så nu må jeg lige se, hvad jeg kan finde i mine gemmer, om jeg har noget, der passer af den samme slags sikringsholder. Dem her, dem har jeg jo selvfølgelig på lager, og det ligner umiddelbart. Se, de rigtige. Men se, de her, de har jo benene i enden, og de her, de har benene på det her led. Død og pine. Det får jeg sgu da ikke til at sidde der. Jo. Se, så har jeg fjernet den gamle døde sikringsholder her. Hvad med bare at sætte sådan en almindelig en i her. Og så lige lodde dem herned på hver sin side her. Så er det meget fint, så er den repareret. Sådan. Så det er restaureret meget fint. Sikringen var ikke engang gået. Den var på 4 ampere. Klik. Jeg vil lige så godt sætte den originale sikring i igen og spare lidt på alting. Så hvis vi kigger lidt nærmere på de her ensretter her, så er det altså lidt skægt, den måde man har valgt at lave det på her. Man ved godt, at de bliver varme, så man har forsøgt at køle dem ved at lodde et stykke metal på her, så man kan give dem noget mere køling. Men det gør altså, at man er meget tæt på lysnettet her. Og i øvrigt så har man jo en hel masse aluminium lige ved siden af her. Hvorfor fanden har man ikke puttet de varme dioder ud på aluminium? Det er lidt underligt, ikke? Også hvis man tænker lidt over, hvordan det sidder. Ikke? Det er jo sådan her, det sad. Og det her, det er input. Og trafoen, den sidder her på en eller anden måde, ikke? Se nu her. Og her sidder de der dioder der. Hvorfor kunne de ikke have været hernede, eller dernede? De kunne da have siddet lige dernede med 2 ledninger deroppe, tjup tjup. Ligesom transistorerne. Det havde altså ikke været særlig svært. Ja, det er lidt dumt. Nå. Men lad os prøve en gang at se, hvad der sker, hvis vi sætter strøm på det her. Så har vi kigget lidt i diagrammet en gang til, og så har vi skrevet nu her, hvordan spændingerne egentlig forholder sig. Det er jo sådan så, at den her er de kaldt for 0. Den er forbundet direkte til den her. Og så kan det kun være 110, 117. Så har man taget 110 hen til den andens 0, og så 110. Her er ledningen til termosikringen. Der sidder en termosikring inde i transformatoren, og så går den ledning ud her og har fat i den anden terminal. Så det vil sige, da vi jo har 230 volt i
lysnettet i dag, så skal jeg flytte de her ledninger her lidt om, sådan så at det er fra 117 til 117. Let og elegant. Se lige det her, når man vil skrue i her. Fordi nu skal vi se, om vi kan få strøm på. Så er der simpelthen en løs firkant. Der er løs firkantet spændeskive her. Den anden, den sidder jo nede under her. Måske er det mere det, man gerne vil, ikke? Jeg vil nok have den her sensfidus. Den vil man nok gerne have op ovenpå. Så det var da lidt bøvlet at fjolle rundt med det her. Sådan der, ikke? Så skal man have den her firkantede fidus ind under her. Kom så. Sådan der. Og så skal vi have skruen i igen. Nu er det mindste samlet rigtigt, ikke? Og når så sætter den skrue i, så den kun lige har fat i den aller yderste, så kan man vel lige løfte ud der og sætte sin ledning i. Meget godt. Og så kan vi spænde sammen. Så har vi noget til at se, om der kommer vold ud af det her lort her. På med det her. Og den har fat der. Ja, det er meget godt. Så har jeg fået løjet en ledning på, så der kan komme strøm på. Og så skal vi bare have de to ledninger heroppe på transistorerne, og så er vi sgu klar til at sætte noget strøm på. Ja, okay. Det kan godt være, at der er nogen, der vil kalde det her for noget rigtig gammelt lort, ikke? Men, og man kan sige, hvad man vil omkring det her sens-halløj. Men nu måler jeg altså den spænding, som den måler i senspunkterne, ikke? Mens jeg trækker strøm i de røde og sorte ledninger, som jo er udgangen. Den her, den kan lave 3 ampere officielt. Så nu har jeg sat min load til 3 ampere her. Så jeg kan bare trykke på knappen her, og så trækker den 3 ampere. Nu måler vi, jeg ved ikke hvor mange decimalers opløsning her. Jeg har 1 millivolt plus minus på skærmen. Så det vil sige, det man ser her, det er altså 2 millivolt alt i alt. I forhold til 5 volt, som er i midten, som jo er output-spændingen. Så nu tænder jeg og slukker for belastning på fra 0 til 3 ampere, som er fuld belastning, når I hver gang det siger klik. Hvis man kigger rigtig godt efter, kan man se et lille bitte hop, som er dens regulering, inden den lige når at blive stabil. Prøv lige en gang at se her. Som sagt, det er plus minus 1 millivolt det her. Tre ampere, 0 ampere, 3 ampere, 0 ampere. Se bare, hvor meget spænding den dykker efter ledningen. Og det er altså bare sådan et lille stykke ledning her, som er altså en tyk ledning endda. Men nej. Når man bruger sens, se så, er det rigtig fint. Skulle vi også lige prøve at måle, hvor meget AC-ribbel der er. Det her, det er RMS-ribbel. Det her er så 0 ampere, 3 ampere. 3 amperes belastning og 0,7 volt RMS-ribbel. Og det her er så frekvensområde op til 100 kHz det her. Støj og ribbel og alting. Hold nu fast. Og så slår vi fra. Ja. Nå, her har vi så det her gamle strømforsyningsprojekt, som jeg har tændt her. Nu har den været tændt i næsten 600 sekunder. Jeg ved ikke, om det er til at se her på indsvingningsforløbet, men jeg har altså plus minus 1 millivolt på kurven her. Det er altså efter dagens standard er det her altså ekstremt imponerende. Så har vi kørt en halv time og et par minutter ekstra. En
nu har den spænding er steget en lille bitte smule, kan man sådan set se. Så der er noget opvarmning her. Jeg har malet på tingene her. Mat sort. Sådan at det er lettere at lave termiske billeder. Det samme har jeg gjort på transistoren hernede. Og også på det blanke metal hernede, bare for at være sikker på, at det ikke er drillet. Prøv at se noget sjovt noget her. Det her dumme kamera her kan selvfølgelig ikke lave... Har vi makroen på? Ja, det har vi. Det her dumme kamera kan ikke lave video, så vi bliver desværre nødt til at gøre sådan her. Det, der er det morsomme, det er, at den plade, som dioderne sidder på, den er et par 70. Og hvis vi kigger ned oppefra, og kigger ned på selve dioden, så er den cirka 80. Så det virker alligevel lidt, det de har lavet der. Og her kan man ligesom se, hvordan det ser ud i virkeligheden, ikke? Så kan vi prøve at se på transformatoren. Og den er kun et cirka 40. Men se nu her. Nu kigger vi herned, hvor vi har de her, den her transistor. Den venstre af dem, det er jo serieregulatoren. Og se her, når jeg sætter 65 grader er NPN-transistoren. Men kølepladen er kun 40. Hvis man går helt tæt på den, lige ved siden af her, så er der... Og se, hvis vi går lidt længere væk. Så den hele kølepladen er sådan cirka 40 grader. Det er meget det samme over det hele. Og når kølepladen den har den samme temperatur, og transistoren er så meget varmere, så er der noget, der siger mig, at det her termiske montage, den her transistor, det virker overhovedet ikke. Fordi så stor temperaturforskel skal der ikke være. Jeg trækker 15 watt i output. Det her, det bliver vi lige nødt til at lave en lille undersøgelse her. Jeg bliver nødt til at pille det her fra hinanden og montere den en gang til. De har også lavet selve montagen med nitte, så jeg skal bore ud og rense gammel køleplaster af og sætte en ny og skrue. Så må vi se, hvordan det så måler. Første forsøg bliver at se, om den overhovedet sidder fast. Man kan skubbe til den. Sådan der til siden. Med en finger bare sådan lige. Noget siger mig de her ikke. Den anden er helt løs. Okay. Jeg borer de der 2 nitter ud og laver det på en anden måde. Det her, det duer jo ikke. Okay. Boret ud. Og hvad har vi så? Hold da fest, mand. Den her plastikfidus her. Prøv at se et kæmpe stort hul. Så man kan bruge en kæmpe stor nitte. Ja, det duer sgu da ikke det her. Så har jeg jo ikke noget aluminium tilbage. Og der hvor al varmen sidder i, der hvor der er aller varmest, der er bare kun plastik her. Så er vi klar igen. Nu har den kørt en halv time en gang til på præcis samme måde. Og spændingen er sjovt nok cirka det samme. Og også 3 ampere. Og det er alt sammen meget flot. Men det der var problemet sidst, det var jo den her transistor her. Den havde de jo monteret i et kæmpe stort hul, og den havde jo overhovedet ikke termisk fat. Måske har jeg snydt en lille smule her og monteret en aluplade, men jeg kunne ikke rigtig gøre andet. Da der var et kæmpe stort hul, så har jeg også gjort det, at bagsiden her også har fået en aluplade, så jeg havde noget at skrue skruer fast, eller møtrikkerne fast på bagsiden her. Fordi der havde de jo ligesom boret et kæmpe stort hul. Det var jo helt dumt altså. Men hvordan går det så med temperaturen? Hvis vi kigger lidt nærmere på det her billede her. Nå. Prøv at se, om I kan sætte den lidt tættere på her. Nu er den 58 grader. Kølepladen er stadigvæk cirka 40-41. Jeg skal jo måle her, hvor jeg har malet med mat sort. Så lige ved siden af transistoren, der har jeg 40. Og nu har jeg så 53.
Så der er stadigvæk, det er ikke verdens bedste transistor, den her rent termisk, det må man sige. Når man tænker på, der ligger, hvad ligger der her? Der ligger 10 watt eller sådan noget den stil, der bliver brændt af i den her. Det er ikke særlig meget. Men det er i hvert fald blevet markant bedre. Her er en lille kort gennemgang af det her diagram til den her strømforsyning. Jeg har skrevet 3 spændinger med 3 forskellige farver rigtig mange steder på diagrammet, og det betyder simpelthen, de røde, det er, når der er 3 amperes belastning, 15 watt i outputs. Så har jeg den lilla her, så er der ikke nogen belastning på. Så har jeg den grønne farve, det er, når den er i foldback mode. Det vil sige, så går der 1 ampere, og udgangsspændingen er nærmest nede på 0 volt, som der står her. Det er jo sådan, den har sin overstrømsbeskyttelse. Men lad os lige starte med transformatoren. Det, der er lidt specielt ved den her måde at ensrette på, og det er meget, meget typisk for sådan noget 70'er elektronik. De folk, der har udviklet det her, de er jo vant til at udvikle med radiorør. Men nu skulle de lave noget med dioder, og så er det ret typisk, at så starter man simpelthen med at bruge 2 dioder sådan her, og en midtpunktstrafo. Fordi det her kredsløb, det er fuldstændig sådan, som man lavede ensretter med radiorør. I dag vil man jo have brugt en ensretterbro, man vil også have brugt Schottky-dioder, hvis det endelig skulle være på den her måde her. Det, der er problemet ved at lave en ensretter på den her måde her, det er jo, at man kun bruger halvdelen af det kobber, der er i sekundærsviklingen af gangen. Så det ene øjeblik, så har man jo, det her det er jo 0. Så det ene øjeblik har man jo positivt fra den ene side, eller fra den anden side. Men man kan jo derfor se, at der kun går strøm i den ene halvdel af gangen. Men omvendt så er der jo også en fordel, at man kun har et diodespændingsfald. Så når det er lav spænding og højstrøm, så er det her også en rigtig god måde til at få lave tab. Vi kommer til at kigge en lille smule på tabene igennem hele strømforsyningen til slut. Se en skæg detalje med de her måder at lave ensretterpunkterne på her på 2 forskellige kondensatorsystemer. Det her kondensatorsystem, det er jo det, der bliver til vores output. Se hvad der sker. Hvis der ikke er nogen belastning på, så er den samme spænding 10,6 på begge kondensatorer, og det er jo egentlig meget fint. Så er der masser af spændinger at løbe på. Men når man begynder at trække belastning, så dykker spændingen, så det her det er jo middelspændingen, som jeg har målt med et DC-voltmeter. Så den dykker jo ned til 8,5 volt her. Men se, noget sjovt, det er, at de her, de tager jo stadigvæk peakspændingen i et punkt, hvor der næsten ikke er noget belastning. Så der har jeg så 9,2 volt. Det vil sige, at jeg har en højere spænding at lægge og drive, for det her det er ligesom en Darlington-kobling med 2 transistorer. Så man skal have en højere spænding herinde, for at kunne tænde den her ordentligt og få sit output. Jeg har skrevet alle spændingerne herinde også, så man rigtig kan følge det her dybdegående, hvis man har lyst til at se, hvordan alting det virkelig virker. Blandt andet så er det her strømregulering og strømsystemet, og det her det er så spændingsreguleringen. Der er en rigtig, rigtig genial ting i det her diagram, som jeg synes, vi skal prøve at zoome ind på. Måske jeg kan gøre det endnu større her. Jeg synes, I skulle tage snip-toolet, og så tage et snip af lige præcis det her diagramstump, og gemme til fremtidige udviklingsopgaver. Hvis I nogensinde skal bruge en Zener-diode, Zener-regulering, som er meget, meget god og temperaturstabil, så er det altså den her kobling, man bruger. Det her er magisk og sindssygt genialt, det de har fundet på her. Det er nemlig sådan så, at til at starte den her op med, der kommer de her 24 volt igennem det her punkt her, og starter Zeneren op, så der er noget at leve af til at starte med. Se, da den her operationforstærker, den har noget forstærkning rundt her. Så det her det er en helt normal operationforstærker med det DC-forstærkning her. Så det vil sige, at
Der er 6,34 volt hen over dioden her. Alle spændinger her er målt i forhold til 0, altså til udgangsnullet. Og da det her punkt jo er op og hænge på 5 volt, som jo altså er udgangen, så skal man jo trække 5 volt fra alting her, hvis man vil vide, hvad der er hen over dioden og så videre, ikke? Altså, det der er genialt ved det her, det er jo, at operationsforstærkeren, udover at man selv kan bestemme, hvad spænding man har her, så er den forstærkning, der er her, jo med til at gøre det her ganske fantastisk. Oven i det, så er det sådan så, at den spænding, som man har i det her punkt her, som jo også er det, der giver den strøm, som seniordioden får, den er jo reguleret. Det kan I jo nok se. Så det vil sige, uanset hvad den normale forsyningsspænding er, som jo ikke er det her, det er det punkt, der er her. Proben 4, det er forsyningsspændingen, ikke? Så har man nu en reguleret strøm. Og så er det jo klart, at så har man også en spænding, som er ekstremt nøjagtigt. Den her strømforsyning er jo ganske fantastisk, hvad angår spændingsstabilitet. Og det er altså på grund af det her trick. Man har selvfølgelig også valgt en seniordiode, som er helt utrolig fantastisk. Og det er sådan cirka, at det her ved 6,34 volt, det her er det punkt, hvor den negative og den positive temperaturdrift, det ligesom går imod 0. Så det er derfor, at spænding er det. Nå, men den spænding, som der er her, som jo er vores regulerede lokale spænding, den bruger man så til at sætte, hvad udgangsspændingen skal være. Og så er det så bufferet og kommer ind her til vores sammenligner. Så det man kan se, det er, at den er aktiv. Det her output, det er ligesom aktivt, når man er i normalt spændingsmode. Så er den her lav, og den er jo lidt højere, ikke? Så man bare biased igennem den her diode. Det her det er en helt normalt kobling, som sidder i nærmest alle strømforsyninger, der kan lave spænding og strømregulering. Der har man sådan et diode-AND-system her. Det kan laves, hvor de peger den ene eller den anden vej, alt efter hvordan man styrer her. Men det er cirka sådan her, det ser ud i langt de fleste strømforsyninger, I vil pille fra hinanden. Så normalen det er jo altså, at man har et spændingssystem den her vej igennem, og så kører det så igennem den her vej her. Når man er i strøm fold back, det vil sige, at man overbelaster udgangen, sådan så spænding i det her punkt bliver en lille smule for høj i forhold til den her referencespænding. Så igen vores regulerede spænding, som bliver delt ned her. Så den her spænding er nogle ganske få millivolt over vores udgangsspænding. Det er de samme millivolt, som man tillader, der kan lægge hen over den her modstand, som er vores sense-modstand. Så når den her spænding den bliver for høj, så går den her jo lav. Ganske rigtigt, som man ser her med den grønne. Nu er den her lav, og den trækker så udgangen ned. Når den trækker udgangen ned, jamen så dræber den jo også den spænding her, som er referencen. Den dræber den jo også. Jamen så forbliver den slukket. Og det er derfor, man har foldback. Det er simpelthen på grund af det her. Den måde, at den ligesom slukker for sig selv på. Så det er rigtig smart. Så derfor så går der ikke 3,5 ampere konstant i en kortslutning, og så vil man jo få brændt serieregulatoren af meget hurtigt. Så der går altså kun 1 ampere. 1 ampere er jo også en del effekt, kan man jo så sige, ikke? Så det bliver til 13 watt, som der bare står og bliver brændt af i vores serieregulator, når den er kortsluttet. Så har man et overspændingssystem. Det er også meget klassisk for tidsalderen, at man bruger en SCR, som bliver trigget af enten er det normalt en spændingsdeler, men her har man så gjort det ekstra fint og præcist af en TL431, som jo er sådan en 2,4 volts trippunkt her. Så når den kommer over 2,4 volt, den her, sådan cirka plus minus, hvad den nu har af tolerance, den her, ja, så vil den trække lav her, og så vil der komme ligesom en triggerspænding igennem her. Når sådan en her først er trigget, så forbliver den ligesom kortsluttet så længe, der går strøm igennem den her. Og det vil jo så være lige indtil man slukker for forsyningsspændingen,
og venter på, at det hele det kan genstartes forfra igen. Så det er sådan set sådan, det her det virker. Lad os prøve at snakke en lille smule om virkningsgrad, for det her er jo en lineær regulator. Hvis vi kigger på udgangen, den er jo specificeret til 3 ampere, så går der 3 ampere og 5 volt, det må være 15 watt i output. Så har jeg målt med et rigtig fint powermeter, at den så samtidig sluger 34,7 watt i input. Ja, det er jo så inklusiv alting. Så har jeg fundet ud af, at de 3 ampere, det er jo, de fortsætter jo her til DC-punktet her. Men vi ved jo godt, at hvad spændingen er henne over transistorerne her. Så det må jo være den her spænding minus den her spænding. Og så har vi også en lille smule spændingstab over her, så det vil sige, at den bliver også en lille bitte smule varm. Det er jo kun 140 milliampere, ikke? Eller milliwatt. Så det er ikke noget sådan særligt. Men selve serieregulatoren her, der mister vi altså 10 watt. Og så hvor meget mister vi egentlig i dioderne? Hvis I kigger lidt før i videoen, så beskriver jeg, hvor meget varme de her dioder her de bliver. Og det er ikke så underligt. For det første er det en meget, meget gammel type diode. Og hvis vi slår databladet op for den her diode, så kan vi se en kurve for, hvad er spændingsfaldet i forhold til, hvor meget strøm, der går igennem den. Men hvor meget strøm er det så lige, der går igennem den her? Ja, normalt, når man ensretter, så er det kun en femtedel af tiden, at der kommer strøm i det her punkt fra den ene eller fra den anden. Så er der altså en femtedel af tiden. Så må der jo gå 5 gange så stor strøm, når det sker i en femtedel af tiden. Fordi det er der, hvor dioderne de leder enten den ene eller den anden, vel at mærke. Så det vil sige, at for at finde spændingsfaldet hen over dioden, ja, så bliver det jo en tiendedel af tiden for den ene eller for den anden. For der løber jo kun strøm igennem den ene eller den anden. Så det vil sige, en tiendedel af, eller det bliver så 15 ampere, ikke også? Så 15 ampere peak igennem sådan en diode. Jamen, og så er der 0,9 volt hen over dioden. Jamen det giver jo så 13,5 watts. Men det er jo peak. Det skal jeg jo så dividere med 10. Så har jeg det ligesom i DC-tid. Så der må gå 1,35 watt i den ene, og 1,35 watt i den anden diode. Det må være 2,7 watt, jeg så har tabt her. Og så må jeg så kunne lægge alle de effekter sammen. Og så må jeg kunne trække dem fra de 34,7. Og så er der faktisk kun 6,76 watt tilbage til transformatoren. Så det er jo ikke særlig meget for sådan en kæmpestor transformator. Men hvis vi lige regner det om til procent i virkningsgrad, så er det jo 27,94 watt i output og 34,7 watt i input. Så det må blive 80,5% virkningsgrad, som transformatoren den har. Og det er jo faktisk lidt halvskuffende, i hvert fald i nutidens måleskala. Men det skyldes jo selvfølgelig, at man vælger kun at bruge en tredjedel af det koberareal, man har. Halvdelen af koberarealet er jo som regel primæren, så den anden halvdel, ja, den skal så være det her, men der bruger man jo kun den ene eller den anden her. Så hvis man havde lavet det smartere, så kunne man få en højere virkningsgrad. Ja, men det var i hvert fald sådan en lille hurtig gennemgang af diagrammet. Tak fordi I kiggede med så længe.